Ja, det var smart. Loading. Bang, over en base. It sure Bang, is over en dark in base. here. Yes, and there's a good reason for it. But you can light the lamp now if you wish. What's the reason? For the darkness, that is. Stay close. Be careful not to stray. What's the reason? Why is it so dark? Pay attention, Daniel. It's important that you keep... Kan det bruge det nu? Nej, det fortælles lige nu. Der kan se, der er stadig masse. Nu har du fået olie. going straight and make sure not to stray. Du skal ikke løbe hele tiden. Der er en. Slå dig. Nej, nu er det. Jeg trykker det oven i tid. Der kan ske noget uhyggeligt. Præcis. Er han bare væk nu? Hvad vej skal jeg? Du skal ikke der. Hvem er den der dør? Det er en dør. Du kan ikke møde zombien der. Ja, det synes jeg er sikreste. Der er ingen tester jo. Tænder du en lamp frem? Barrels! Turn on! Hvor skal vi gå hen? Prøv at gå ind til den der dør. Hvor skal vi hen til den der? Jeg beslutter mig ikke. Simpelthen skal. En tønde. Something is wrong. Oh, so wrong. Kan lige høvle lidt. Nå. Nu prøver jeg måske at bygge ting. Nej, hvad? Det må du slet ikke sige. Protect me, bro. Jeg kan bare ikke skider med min eneste i starten. Det er jo også demoen, sgu. Så prøver jeg altså ikke det helt ubyggeligt med. Slippet en ting. Mr. Ja! Slippet en ting. Jeg ved ikke om det kommer med i demoen, men på et eller andet tidspunkt kommer altså teleportation. Naked guys. Teleporterende nøgne drenge. Så kommer altså pludselig sådan en nøgenmand teleportering ud i luften. Det er faktisk ret scary. Ja. Så vi leder efter. Line! Du skal skynde dig, du begynder at blive confused af det. Du kan ikke være i mørket for evigt. Du er confused og ufokuseret af det. Og til sidst dør du. Kan du køre dit simple knæve i? Til slut eksisterende netværk. I don't wanna die. Åh, det tror jeg. No, don't kill me. Hammer! Det her har du sgu godt.
kuglepind, og man kan stikke på bunden, eller hvad? Det er ikke bare tilbage. Du skal bare have fundet nogle tændstikker. Hvad er det, der siger der? Det er tændt. Du mangler jeg... Du mangler tændstikker. Ja, der var ikke kommet igennem. Nej, det er sind. Hvis du behøver med det der, så jeg var famlet rundt i en by, når jeg spillede et sæt 1. Så findes sgu da noget lys, mand. Tror du ikke, jeg leder efter det? Så jeg kan lige gå rundt i den mørke, hva'? Dejligt. Jeg havde allerede det spil her. Så er det godt, jeg købte den fulde version, hva'? Der. Tændstikker. Tænd noget. Hjælp det. Hold da op. Hvad du gør? Min! Bring nogle flere tændstikker. Du har altså kun én tændstik. Nej, prøv at tage noget mere. Se. En tændstik, skal den bruge en tændstik, jeg spot sådan et lys. Kraftigt, men ikke særlig sjov. Lad det blive. Gem dig i et kosteskab til du dør, holder. Kig i hylderne. Der er altid masser til. Der. Kig over alt. Der var i hvert fald én tændstik der. Det er blokeret fra den anden side. The doors leading to the back room is blacked up. Find other way in. Follow liquid trail and find Sarge. Fandt du noget ud af den der? Nej. Bruge min lygte. Nej, har du ikke. Nej. Skal du bruge den? Det ved jeg ikke. Nej, du må ikke gå. Så skal jeg ikke spille det alene, mand. Jo. Kan man gemme? Save and exit. Hvad er det der lavdagen til? Nå, står der. Okay. Jeg
tror den her video har været lang nok siden. Så vi stopper den bare her.